Velkommen til Banana in Bang. Okay, jeg har lige fået FPS-drop. Nice. Nej, det er faktisk ikke nice. Okay. Så. Ja, vi vil spille det her map. Ja. Som vi har set fra onlinemaps.dk. Som vi lægger linked in the description. Gør vi sgu. Det gør vi. I må undskylde for lag lige nu. Jeg ved ikke lige, hvad der sker. Shit. For helvede, Janne. Nå, velkommen til regler 1. Du må kun smadre ler / clay. 2. Du må ikke bruge mods eller hack. Du skal samle planker og komme igennem alle udfordringer. Held og lykke. PS. Husk at lave en spiller 1 og spiller 2. For Minecraft V1.1 spil på Peaceful. Jeg spiller 1. Ja, så jeg spiller 2. Clay, og en kiste. Jeg skal ligesom se, hvad der er. Ja. En knap. Okay. Nej, det du beholder bare Clay. Sæt ja. Dims der. Ui. Ui, altså. Fuck, det skal gå stærkt egentlig. Var det godt. Okay. Åbn lige. Ej. Åbn og så løb. Nå, så kan jeg gøre sådan her. Okay, jeg spiller et. Hov. Jeg spiller et. Fuck. Jeg kan ikke gøre noget, mand. Nej, jeg tror, det er mig, der skal over først. Og der var ingenting. Det er faktisk en nice start, det her map her. Jeg står bare og kigger på det. Det var endda nemt, men det bliver sværere. Oh, shit. What? Er du ikke kommet videre? Nej, jeg kan selvfølgelig ikke. Okay, du skal på bare løbe igennem. Åh oh, nej, der er... Nå, okay. Jeg var lige ved at dø. Trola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 . Okay. Det er svært. 9 plus 9. Gange 5. Gange 2. Lige med 102. Eller 99. Du skal gange først, så det må være... 9 gange 5, hvad er det? Det ved du. Det er nok... Nej, det er nok... Nej, det er det ikke. Det her... Jo, det mener jeg. Det burde det være. Ja, hvad fanden er det? 45. Ja, gange 2. Det er 90. Ja, plus 9, så må det jo være 99. Ja. Klar. Jamen, fanden. Åh, oh, det er vi skal ud her. Tror jeg. Eller andet sted. Hvad? What? Prøv at trykke. Der sker ingenting. Det er jo her. Det er jo... What the f... What? What the fuck? Trykker du på knappen? Nej. Nej. Jeg faldt bare ikke... What? Trykker du på knappen der? Nej. Hej. Nå, det er fordi man skal stille sig over. Bliv ved med at stå her til spiller 2 har gennemført. Det her, det bliver kedeligt. Du skal åbenbart gennemføre et eller andet. Nå. Men vi er en forholdsvis ny kanal. Ej, der er lave. Og det her bliver vores første upload, vi får lavet. Nogensinde på vores kanal. Mm. Så, det bliver godt. Sådan der. Ja. Skal jeg så tilbage igen? Det tror jeg. Fordi her er der står spiller 2. Og så skal du op på noget glas, og så tror jeg skal løbe rundt i en eller anden. Ej, det var flot. Lol. Nå, du kommer bare tilbage. Ja, vi er en forholdsvis ny kanal, som sagt. Det der sker nok primært, det er noget Minecraft. Lol. Hvor jeg spiller 1, eller spiller 2, måske. Du skal jo først ned til mig. Oh. Nå, what the fuck, du skal op af stien her. Skal det? Og så tror jeg, du skal guide mig igennem. Oh. Ej, det der primært kommer til at ske, det er noget Minecraft custom map. Hvor skal jeg gå hen? Jeg skal se. Men, Og det bliver nok sådan nogle ting som dem her, de her maps. Nå, der er nede under os. Det er sådan lidt. Okay. Lol, her var
Her var en Okay, hvor kan du gå hen? Du kan gå Det den var her her. vej. Maps som de her, vi kommer til at spille en del. Nej, ikke den, nej, den anden vej. Det fandt jeg ud af. Ja, det fandt du ud af. Og hvis I har en idé til, hvad jeg skal spille for et, eller hvad vi skal Ja. spille Og for så et ja. custom Nej. map. Jo. Hvad vi skal Det er spille for et sent. custom. Nå, det var en blinkgyde, eller hvad hedder sådan noget. Hvis du har en idé til, hvad map vi skal spille, så læg en Spil. besked i description. Below. Yup. Oh yeah. Eller ikke i description, men hold pressure plate. Oh, jeg kan godt lide. Det kunne jeg. Hey. Nice. Der er vi ordentligt igen. Woohoo. Nej, hvis I har en idé til hvad, wow, hvad vi skal spille, så Wow. link lidt Hvad i har du? the description. Jeg har en masse ild og noget vand. Jeg Eller i har en masse af de her kommentarboksen. dimser. Hvad for nogle dimser? Jeg prøver at komme og give. Nej, for jeg har gennemført. Kaktusser. Jeg har gennemført. Det er kaktusser. Nå. Hvorfor kan jeg ikke komme op? Så skriv i kommentarboksen eller link til mappet, og så vil vi kigge på det. Åh. Om vi har lyst til at spille Shit. det. Ej, de snød mig. Hvor er de dumme. Trollalalalala. Jeg troede, jeg skulle op af det der vand der. Har du en ting, vi kan kaste? Clay. Kast en clay derpå. Jeg har sgu da ikke nogen klæ. Jo, du har så. Nej. Så døde jeg jo. Nej, vel. Oh, det er godt. Prøv lige at stå på den der. Bum. Jeg er nede. Ja. Nice. Jeg tror lidt, vi skal bruge clay her. Oh, sådan der. Det er dejligt. Jeg kunne også. Vi skal bruge clay her. Vi tryller. Jeg tryller. Undskyld guys and girls. Men når vi skal bruge det, så skal vi altså bruge Der er det. kul. Og nok ikke så meget. Hvor meget clay fik du deroppe? Fire Nå, nu tager stykker. jeg 8. Måske er vi gået forbi en claybug eller to, det ved vi ikke. Tror jeg. Jeg tror Nå, skal vi kaste ned der. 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 den er den går ud af. Det er noget, Jamen, det er hvor vi fordi, det er prøver. der, hvor vi skal få et eller andet. Der. Er der ikke en klæblok her i den? Hov. Shit. Jeg kigger lige hen herovre. Der er diamant der. Nå, det var ikke kommet. Nej, der er ikke nogen. Så nu skulle der gerne komme et eller andet. Det her. Ah. Kom nu. Jamen, der burde også komme et eller andet ud her, når den går ud af. Hvad sker der her? Hvad sker Hold der igen. her? Jeg har fundet en redstone. What the fuck? Jamen, det må vi ikke samle. Oh my god. What the fuck? Det er mørkt her. Ja, vi håber det her det er lidt længere end mappen, det vi fik optaget sidste gang. Må vi mistede halvdelen af redigeringen. Og det fik vi så ikke uploadet. Tillykke, I har vundet. Trolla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 . Nå, jamen vi har vundet. Nu Det er dræbte fedt. nogle godt. Det er pis fedt. Altså mappet, det er godt, Det var men det svært. skulle have været længere. Ja, meget længere. Mega meget længere. Så, ja, det ved jeg ikke. Skal vi uploade det her, eller skal vi bare sige? Det tror jeg, det gør vi. Ja, det gør vi. Gør vi sgu. Det gør vi, det gør vi. Det gør vi fandme. Det er det, vi gør. Der er clay. Der er clay, woohoo! Nå. Jamen, det her det er så en kort lille Prøv lige at komme Let's play a custom map. Prøv lige at komme her. Se hvad jeg har til dig. Se hvad jeg har til dig. En rose og clay. Ej, meget kort. Meget godt. Det måtte godt have været længere. Det måtte godt. Det skulle have været længere, hedder det. Ja, det skulle det. Fordi Det kunne have været dejligt. vi har ikke fået udfordring. Jo, du har. Har jeg det? Ja. Og det er der, hvor vi skal regne. Udfordring og udfordring. Men Yeah, jeg dør. Hvis I kunne få lyst til at spille det her map, så lægger vi link til download i den der description. Oh, og, så, yeah. og så skal I lige huske at gå ind i den der diamond block deroppe, for det er der man skal spawn. Ja, men hvis I på server. Spawn point, det er bare blevet sat et forkert sted. Så Nej, det er bare på server, der bugger det op. Det er pitchy, det. Ja, det er godt skal også.
Jamen det var jo så Ja, det var det. et lille godt afsnit, vi har fået lavet her. Bare lige lidt. Oh, men så skal vi kunne også, kom. Kommer der, Jonas? Hvad Du skal ind herind igen. er det? Hvad skal vi? Til game mode af. Åh, shit. Velkommen til Iron. Ej, vi kan... Det ved jeg ikke. Skal vi spille det som, hvor du... Jeg er et player, eller du er et player, jeg er to player. Det er vi. Der er lidt mere Super. udfordring for toplæren, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Nå. Lad os som om I ikke har set det her før. I kender reglerne. Vi har jo spillet det, så vi ved, hvad vi skal. Flot. Du går bare ud. Sådan der. Og så lukker du lige mig ind, ikke? Så, nu kan din partner komme igen. Ikke en skid, han kan. Ikke en skid, okay. Det var svært, den her, man. Har du set? Den var mega svær. Trollololol. Man bliver trollet som to player. Ja, det gør man. Og se den næste. Lalala. Lol. Nå. Det er bare tryk på knappen, Ben. Ja, bare tryk på knappen og så gå ind. Haha. Nu står vi i ske. Hvis man kan det. Laver du, mand? Trykker på Den er knappen. langsom. Den er langsom. Kom nu. Der er en masse repeater, tror jeg. Wow. Fuck, spiller to. Spiller et. Lol. Der har vi jo klaret det der. Nå, men jeg løber lige den her vej alligevel. What the fuck? Kom nu. Det ser jeg ikke, det her. Hvad laver du, mand? Det der laver jeg. Det der laver du. Ja, Jonas er sur, kan jeg se. I hvert fald en masse punkter, man fik sendt der. Og en sur smiley. Jonas, du ved godt. Du ved godt, det er bare for sjovt, det her. Nå, bok. Jeg blev ved med at sidde i luften. Ej, så skal jeg til. What the fuck? Jeg kan ikke lide det der. Ah, okay. Jeg skal slå det der parkour. Pis. Ja, det skal du. Hvis du ikke gør det, så er du godt nok. Ej. Så er du godt nok god. Ja, Vil du have... Det parkour der, ringer vi her. Det det bliver var bare det. aldrig mig. Så jeg bliver lige nødt til at snyde her. Var det god? Jeg skal lige komme og kigge, hvordan du klarer det. Hujo. Oh yeah. Og så skal du tilbage igen. Åh, oh, okay, jeg skal. Hey. Tilbage, det er jo ingen problemer. Jo. La la la. La la la. Lol, Okay. du skal Åh, nå gå efter mig. ja. Ja, Hut, normalt. gå ned. Det kan jeg. Jo, her. Så skulle du lige ud her. Og Jeg går så... bare. Nej, du er gået forkert. Shit. Du skulle gå herover, hvor jeg går. Følg faklerne. Det er faktisk rigtigt. Følg faklerne, så kommer du der. Nice. Der er sgu ikke nogen fakler her. Nej, så bare gå vejen. ja, det er rigtigt nok. Den du går, så skal du gå lige ud her. Mener jeg. Her. Du skal ikke gå den vej der i hvert fald. Du skal gå den anden vej. Og så mener jeg, du kommer ud. Det Håber jeg her. lidt. Ja. Det er mørkt. Sådan det er. Nej. Nice. Jeg går bare forbi. Spiller to. What the f... Det er jo nemt, det her. Uha. Havde du problemer med den der... Med kaktuserne? Nej. Nej, fordi du kunne bare gå hele vejen udenom. Oh my god, der er helt til mig. Hvorfor blev du ikke nede i det vand, der var der? Det glemte jeg. Prøv lige at stille dig på den pressure plate der.
Jeg kom ikke igennem. Ui. Jeg kan ikke komme ned endnu. Vi har ikke nogen klæge. Og døren, den er Det ikke var åben, godt eller nok. hvad? Ej. La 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 la. I ser ikke det her. Det er mig, der står og laver steps på den diamond block der, som I nok kan se. Og der fik jeg lige læk. Det Nej. gjorde. Det er fysisk umuligt, hvis man ikke har sin partner med der. Kom lige. Det er for sent nu. Er der ikke noget klæ hernede? Nå. Men ja, vi slutter afsluttet her, fordi lige deroppe for enden af trappen, der vinder man banen. Så vi stopper her. Og det var så vores første video. Banana and Bang, vi slutter af. Og sige tak, fordi I så med. Og mappet skal vi nok lige finde ud af, hvem er lavet af. Og hvis han eventuelt har en YouTube-channel, så ligger vi link til den. Links everywhere. Where? In the description. Så Oh ligger yeah. vi link til onlinemaps.dk. Fordi det er dem, vi har set linket fra. Yep. Så ligger vi link til, hvor man kan hente det. Fordi det er der, hvor vi har hentet det. Hvis I selv kunne få lyst til at prøve dette vidunderlige map. Til faktisk 1,1. Ja, det er faktisk 1,1. Og så completed vi lige 1,2,5. Fuck Eller yeah! oh Like a yeah. boss. Like a boss. Oh. Jeg er fucked up. Rotten og robotten vil til at slå dig My god. Jeg er fucked up. af. Ja. Tak fordi I så med. Det vil jeg også sige. Og så skal I lige huske at trykke på den der lille knap, der sidder der lige over videoen. Ved siden af en video, så står lige Og så subscribe. nedenunder til venstre. Også lige nedenunder til venstre. Der hvor du lige står like. Og så der i midten, hvor der står favoritter. Ikke dislike, men like. Ja, og så skal du lige add to. Og så lige sine favoritter, fordi Fordi vi er seje. vi er mega seje. Fordi vi slet ikke er lige snydt. Overhovedet ikke. Vi bruger Nej. aldrig game mode. Aldrig nogensinde. Vi vil slutte af Det har jeg ikke herfra. brugt. Så, so, hey hey. Og en tort. Det var der. Ja, det var Så, det var der faktisk. Så hygge hejse. ikke hejse. Så længe. Lol, dit hoved bukkede lige op. Nej. Hygge hejse.